Kvadratsætningerne er tre formler, som vi støder på i mange forskellige sammenhænge. De er resultatet, man får ved at gange to parenteser med hinanden, i de tilfælde, hvor begge parenteser består af summen, forskellen eller summen og forskellen af de to samme tal. De relaterer sig også til et geometrisk kvadrat, så det kan vi tegne og bevise dem på en måde, du måske ikke har set før. Tre små formler, men rigeligt at snakke om, så lad os komme i gang. De første to kvadratsætninger udtrykker, hvad vi får, når vi tager den anden potens af et binomial. Det, der står inde i parentesen, kalder man et binomial, fordi det er en vilkårlig toledet størrelse. I ordet binomial eller binomium ligger der, at der er to ikke nul størrelser, kaldt monomerer eller monomialer. Tager vi den anden potens af det, så får vi a i anden plus b i anden plus 2ab. Dette kaldes første kvadratsætning. Man kan formulere det på denne måde, at kvadratet eller den anden potens af en toledet størrelse er kvadratet af det første led plus kvadratet af det andet led plus i tilfældet af første kvadratsætning eller minus i tilfældet af anden kvadratsætning det dobbelte produkt af begge led. Resultatet er et polynomial eller polynomium. I det ord ligger der, at der er flere monomerer. Lad os kigge på et eksempel. Sammenligner vi med formlen, så svarer 3x til a, og 7 svarer til b. Når vi udskriver parentesen, får vi altså kvadratet af 3x plus kvadratet af 7, plus det dobbelte af 3x gange 7. Her er parentesen rundt om 3x vigtig, og man tager potensen af et produkt ved at tage potensen af hvert enkelt faktor. Anden giver 9, 7 i anden giver 49, og 2 gange 3x gange 7, det giver 42x. Når vi udskriver kvadratet af binomialet 3x plus 7, får vi altså et anden grads polynomium af en variabel. Når man har et binomial a plus b opløftet i anden, så svarer det til, at a plus b skal ganges med sig selv to gange. Så dette kan udskrives til a plus b gange med a plus b. Disse to parenteser skal ganges sammen ved, at hvert led i den ene parentes ganges med hvert led i den anden. Regnereglerne for, hvordan man regner med parenteser, er gennemgået i videoen om regnearternes hierarki, som du kan finde her. Med udgangspunkt her, i det samme som der står i formlen, så er vi godt på vej til at bevise den.
A gange A giver A i anden, og B gange B giver B i anden. B gange A er det samme som A gange B, så vi kalder dem begge A gange B. Og dem har vi to af, og det var det, vi skulle vise. I beviset ser vi, at når vi bruger kvadratsætningen direkte, som i vores eksempel, så er det blot en genvej hen til det samme resultat, som vi vil få ved at udskrive potensen og gange parenteserne sammen. I anden kvadratsætning er der kun et fortegn til forskel. Her får vi igen produkterne af begge led, men minus det dobbelte produkt. Lad os kigge på et eksempel. Sammenligner vi med formlen, så svarer 2y til a, og x i anden svarer til b. Igen, når vi tager potensen af et produkt, er det det samme som at tage potensen af hvert enkelt faktor. Her skal vi også tage potensen af en potens. Og her siger en potensregneregel, at det er det samme som at gange eksponenterne sammen. To i anden giver 4. X opløftet i 2 gange 2 giver x i fjerde. Og 2 gange 2y gange x i anden giver 4x i anden y. Når vi udskriver kvadratet af binomialet 2y minus x i anden, får vi altså et fjerdegradspolynomium af to variabler. Beviset af anden kvadratsætning forløber på samme måde som beviset for den første. Den eneste forskel er fortegnet. Med udgangspunkt i venstresiden her, så får vi i stedet et minus her. Og når vi udskriver potensen, så får vi et minus i parentesen her og her. Når vi ganger de to parenteser sammen, så giver det to negative led her og her, og det giver os så minus 2ab, og så er sætningen bevist. Den tredje kvadratsætning giver resultatet af to tals sum gange med to tals differens. Resultatet er, som der står, forskellen mellem de to tals kvadrater. Lad os kigge på et eksempel. I eksemplet svarer 2s til a, og b svarer til 3t. Potensen af et produkt er det samme som potensen af hvert enkelt faktor. To i anden giver 4, og tre i anden giver 9. Resultatet er et andengrads binomium med to variabler. Beviset laves med udgangspunkt i venstre siden af formlen, og ved at gange de to parenteser sammen. Parenteserne ganges sammen ved, at hvert led i den ene parentes ganges med hvert led i den anden. To steder skal der sættes parenteser, fordi der er et gange efterfulgt af et minus. A gange A giver A i anden. A gange minus B giver minus AB. B gange A er det samme som A gange B. Og B gange minus B er minus B i anden.
minus AB plus AB giver 0, og så er formlen bevist. Vi fik nævnt, at kvadratsætningerne er en genvej til at gange to parenteser sammen. Men de er specielt vigtige at huske, hvis man skal bruge dem omvendt. Har man et polynomium bestående af tre led, hvoraf to er kvadrater, og den sidste er det dobbelte produkt, så kan en af de to første kvadratsætninger bruges til at opløse polynomiet i faktorer. Her har jeg skrevet de to første kvadratsætninger op i omvendt rækkefølge. Lad os kigge på et eksempel. Dette kan opløses i faktorer, fordi det opfylder de tre krav. Først og fremmest er to af ledene kvadrater. 4x i anden er kvadratet af 2x, og 25 er kvadratet af 5. Bemærk, at 2x i anden er det samme som 4x i anden, ifølge en potensregneregel, som vi allerede har brugt et par gange, men som her er brugt omvendt. Og det midterste led er det dobbelte produkt af 2x gange 5. Hvis 2x svarer til a, og 5 svarer til b, så har dette samme form som første kvadratsætning omvendt. Derfor kan det opløses i faktorer. Polynomiet her er opløst i faktorer, fordi de tre led er blevet til et produkt af to parenteser. Her er et andet eksempel. Også her er de tre krav opfyldt. Vi har to kvadrater. 16u i anden er kvadratet af 4u, og 81v i anden er kvadratet af 9v. Det sidste led er det dobbelte produkt af 4u gange 9v. Hvis 4u svarer til a, og 9v svarer til b, og vi har et negativt fortegn foran det dobbelte produkt, så har dette samme form som den anden kvadratsætning omvendt. Derfor kan vi faktorisere polynomiet. Den tredje kvadratsætning kan bruges omvendt, hvis man har et binomium, som er forskellen imellem to kvadrater. Her er den tredje kvadratsætning skrevet op i omvendt rækkefølge. Lad os kigge på et eksempel. Dette er en forskel mellem to kvadrater. 81t i anden er kvadratet af 9t, og 25z i anden er kvadratet af 5z. Hvis 9t svarer til a, og 5z svarer til b, så har dette samme form som tredje kvadratsætning omvendt. Derfor kan det opløses i faktorer. Hvis du sidder for eksempel med en reduceringsopgave, altså du skal reducere et algebraisk udtryk,
hvor det ikke umiddelbart fremgår, at man skal bruge kvadratsætningerne omvendt, så kan det godt være svært at gennemskue, at regnestykket eller dele af det kan opløses i faktorer på denne måde. Der er ikke nogen måde at udregne, at man kan gøre det, så man skal simpelthen spotte, at der optræder to kvadrater og det dobbelte produkt, eller forskellen imellem to kvadrater, men det er ikke altid så let at se. Det kommer efter, at man har øvet sig en masse med kvadratsætningerne. I nogle situationer ved man dog, at kvadratsætningerne skal bruges omvendt. Mere om det i perspektiveringen. I det næste afsnit af videoen skal vi bevise kvadratsætningerne igen. Ikke algebraisk, som vi har gjort tidligere, men ud fra en geometrisk betragtning. Vi har lavet algebraiske beviser for kvadratsætningerne, men man kan også lave geometriske beviser for dem. Hvis du har et tal 5 og et tal 2, så kan vi tænke os, at de repræsenterer linjestykker på en tallinje. Og lægger vi dem i forlængelse af hinanden, som her, så er længden af hele linjen summen af de to tal 7. Vi kan visualisere kvadratet af denne sum svarende til regnestykket 5 plus 2 i anden, ved at tilføje en anden tallinje. Kvadratet af summen 5 plus 2, eller kvadratet med sidelængden 7, ser sådan her ud. Og kvadratet af 7, eller arealet af dette kvadrat, kan vi regne ud, og det giver 49. Lad os betragte den generelle situation, hvor vi lader det første linjestykke repræsentere en vilkårlig størrelse A, og det andet linjestykke repræsenterer en vilkårlig størrelse b, til at bestemme kvadratet af a plus b. Vi vil bestemme arealet af hele kvadratet igen, svarende til a plus b i anden. Og lad os sætte det lige med summen af de firkanter, som vi finder inde i kvadratet. Inde i det store kvadrat finder vi et kvadrat med sidelængden a og arealet a i anden. Og et kvadrat med sidelængden b og arealet b i anden. Og så har vi to rektangler, begge med den korte side b og den lange side a, altså arealet a gange b. Kvadratet af a plus b i anden, det store kvadrat, er altså lig med summen af de indvendige firkanter. AB plus AB giver 2AB, og så er vi bevist første kvadratsætning. Det geometriske bevis for anden kvadratsætning ser lidt anderledes ud, fordi det er kvadratet af A minus B. Tallet A kan vi repræsentere på en tallinje. Vi skal trække b fra. B lægges i forlængelse af a, men går i den modsatte retning. Det resterende stykke er a minus b. Lad os kigge på kvadratet. Det store kvadrat har sidelængden a, og kvadratet med sidelængden a minus b, vi er interesseret i, ligger indvendigt.
Det grønne kvadrat har sidelængden a minus b og arealet a minus b i anden. Det lyserøde kvadrat har sidelængden b og arealet b i anden. De to rektangler har begge den korte side b og den lange side a minus b, altså arealet b gange med a minus b. Kvadratet af forskellen mellem a og b, altså lige det store kvadrat minus det lyserøde kvadrat og de to rektangler. B gange med a minus b og b gange med a minus b er ensbenævnte, så dem er der minus 2a. Vi har en parentes, som er ganget med et tal, så tallet skal ganges ind på hvert led. Her har vi et gange efterfulgt af et minus, så vi skal huske at sætte en parentes. Minus 2b gange a skriver vi op som minus 2ab. Og minus 2b gange med minus b giver plus 2b i anden. Minus b i anden og plus 2b i anden er ensbenævnte, så der er plus 1b i anden i alt, og så er sætningen bevist. I tredje kvadratsætning betragter vi summen af a plus b på den ene akse og forskellen mellem a og b på den anden akse. Firkanten, vi er interesseret i her, er ikke et kvadrat, men et rektangel med den lange side a plus b og den korte side a minus b. Vi kan udtrykke rektanglet ved nogle firkanter. Det store rektangel med sidelængden a plus b og a minus b er lige med den orange firkant med sidelængden a og a minus b, altså arealet a gange a minus b. Og den lyserøde firkant med sidelængden b og a minus b, altså arealet b gange med a minus b. Tallene foran parenteserne skal ganges ind på hvert led i parentesen. Her skal sættes nogle parenteser. A gange a giver a i anden. A gange minus b giver minus ab. B gange a er det samme som a gange b. Og b gange minus b er minus b i anden. Minus ab plus ab giver 0, og så er sætningen bevist. I starten af videoen introducerede vi nogle begreber, binomialer og polynomialer, og vi så, at faktoriseringen af et polynomium med kvadratsætningerne, altså at bruge kvadratsætningerne omvendt, ikke noget, vi kan beregne os frem til, men kræver, at vi ved, hvad vi skal lede efter. Du har muligvis hørt om et andengradspolynomium som en funktion. Funktionen har denne form.
Dette er et andengradspolynomium af en variabel, og har den karakteristiske parabelform, hvis man tegner den i et koordinatsystem. Her findes faktisk metoder til at faktorisere, og desuden, når vi skal bevise løsningsformlen til andengradsligningen, ligningen som bestemmer parabelens nulpunkter, altså de punkter, hvor grafen skærer x-aksen, får vi brug for at bruge kvadratsætningerne omvendt. I et forløb om vektorregning kan det være, at du støtter på cirklens ligning. Der indgår et andengradspolynomium af to variabler, og den ser sådan her ud. De x og y værdier, som opfylder ligningen, er dem, som ligger på en cirkel med centrum i a, b og radius r. Disse parenteser kan vi gange ud med anden kvadratsætning, og man kan forestille sig en situation, hvor en bestemt cirkels ligning er givet ved disse parenteser ophævet. Hvad er centrum og radius for cirklen givet ved denne ligning? Det kan vi ikke umiddelbart se, før vi har brugt kvadratsætningerne omvendt. Når man har med en ligning at gøre, kaldes det at kvadratkomplettere. Med andre ord er dette ligningen for en cirkel med centrum i 2,1 og radius 3. Og listen af polynomier af højere orden og af flere variabler fortsætter. Andengradspolynomiumsfunktioner af to variabler bliver til paraboloide flader i tre dimensioner. Og ligningen for en kugle er et andengradspolynomium af tre variabler. Når vi bruger den første kvadratsætning, så laver man det, som kaldes en binomial udvidelse. Her udvidelsen af et binomial i anden potens. Her har jeg ganget a i anden og b i anden med 1, så det er tydeligt at se binomialkoefficienterne 1, 2 og 1 for hvert led i udvidelsen. En binomial udvidelse kan vi lave til en vilkårlig høj potens n. Koefficienterne i udvidelsen kaldes binomialkoefficienter og læses nvel k. Disse binomialkoefficienter bruger vi faktisk i vores arbejde med kombinatorik. Hvis du f.eks. er interesseret i at udregne, hvor mange måder man kan udtage 3 personer i en gruppe på 5 personer, så kan det gøres på 10 forskellige måder, og det beregnes med binomialkoefficienten 5 vel 3. Figuren illustrerer situationen, hvor vi udvælger 3 personer i en gruppe på 5. Og binomialkoefficienten 5 valg 3 fortæller os, at det kan gøres på 10 forskellige måder. Det viser sig nemlig, at antallet af gange ledene går igen i en binomial udvidelse, svarer til antallet af måder, man kan udtage k-elementer af en n-mængde. Til sidst kan binomialkoefficienterne aflæses i Pascals trekant. En trekantet liste af tal med 1 i toppen, og hvor hvert tal i efterfølgende række er beregnet som summen af de 2 overstående.
Her har jeg tegnet de fem første rækker af trekanten. Man starter med at tælle fra 0. Eksempelvis får vi det første tal i tredje række, tretallet her, ved at lægge de to overstående tal sammen. Eller det andet tal i fjerde række, sekstallet her, ved at lægge de to overstående tal sammen. I trekanten kan vi som sagt aflæse binomialkoefficienterne. I anden række finder vi binomialkoefficienterne for første kvadratsætning. Og det tredje tal i femte række er 10, som er værdien af binomialkoefficienten 5 vel 3. 0, 1, 2, 3. Har nok at snakke om til adskillige videoer, men det skulle gerne give et indblik i, hvor kvadratsætningerne blandt andet indgår. Den næste video skal handle om ligninger og om, hvordan vi løser dem. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og abonner på kanalen. Tak fordi du så med.